Hi allesamen, og rigtig mange af velkommen tilbage til kanalen. I dag der er det fredag den 26. april, og vi har gala på vores skole, så vi tænker, at vi vil lave sådan et video, gør dig klar med os. Hvis I ikke ved, hvem de her to hoveder er, så er det Laura og Helena fra min klasse. Og Katrine, vil du ikke sige hej? Hej! I dag der skal vi egentlig bare gøre os klar til gala, så det vil vi bare gøre. Og så har Katrine nogle spørgsmål, som I har stillet os. Nå, skal vi bare lægge noget? Har du sådan et godt stort spejl? Ja, det her. Jamen, så vil du bruge det? Nej. Jo. Dit hoved er stort. Det her behøver vi. Okay, så der er en, der spørger, hvad det bedste ved hinanden er. Ej, jeg kan godt lide, at I sådan der er grineren at være sammen med. Det er faktisk, der er ikke nogen kedelige steder, sgu. Jeg synes, nej, helt seriøst, jeg synes sådan der, vi har måske kendt hinanden i et halvt år. I et halvt år. 4 måneder? Nej, fra november. Vi tager lige et spørgsmål, hvordan vi mødte hinanden. Altså, vi går i samme klasse nu, men jeg gik på hold 19 på Niels Brock Innovationsgymnasium. Altså, ikke gymnasium. Du gik på hvad? Vium gym? Ja, jeg gik ikke huske det. Jeg gik på markedsføring. Og du gik på et helt andet gym. Så vi mødte hinanden, fordi vi kom i samme klasse, 1. V. Nå, ja, vi går i 1. V. Kender I godt de der personer, hvor jeg lige så rigtig har flækket af grin med dem? Jeg har det sådan, at jeg flækker hver dag af grin. Skal jeg sætte videoen ind? Er det dig? Okay, I kan bare se et eksempel her. No! Vi er faktisk en sådan vennegruppe på 7 sådan veninder i samme klasse. Og det sjove er sådan, at vi kom fra vidt forskellige steder. Ja. Men så blev vi alle sammen samlet. Oh. Og vi kendte faktisk hinanden i forvejen. Ja, fordi vi har gået på efterskole sammen. Skud til dig, kom. I hus, lige så skrev jeg bare sådan her til Belle. Belle, har du overhovedet skiftet gym? Altså, jeg hedder Helena. Ja. Da jeg snakker om dig, så får jeg sådan, hvad siger du? Hvad hedder Bolt? Bolt? Så der er en, der spørger, var det svært fagligt at starte på gym? Ja, hvad synes I egentlig? På nogle punkter, så synes jeg, åh, fuck, det er svært, at de har magtet det. Det er sådan noget IØ og sådan noget. Ja. International. Det er sådan lidt at komme på efterskolen til gym, sådan der, fordi på efterskolen man lavede ikke gym. Nogle gange, så tænker jeg, at man får fucked af en egentlig. Ja. Så er der en, der spørger, om der er mange fede tester på Niels Brock. Og hvilken I bedst kunne lide? Altså, der har jo ikke på mange her. Altså, der er fede fredagscaféer, synes jeg. Ja, yeah. Barbie og Ken var fedt. Det var fucking Og så var der en fest, hvor vi skulle være Barbie and Ken. Og så var vi Barbie. Barbie and Ken. Og det var bare fucking griner, fordi ja. Olivia... Hvad er det nu, Olivia? Hun var fucking stiv. Skal I på Roskilde Festival i år? Og med hvem? Ja! Yeah! Vi skal på Roskilde Festival. Ja! Yeah! Vi skal på Roskilde Festival også piger. Ja, vi er 7. Ja, der tager afsted. Men vi har overhovedet ikke planlagt noget. Vi har købt indgang. Nej, det har vi ikke. Vi har ikke engang købt indgang. Jeg har ikke engang købt billet. Hvad er jeres yndlingssponsor? Åh, min yndlingssponsor. Hvad er det der? Det er Give Me Some fra MAC. Og det her, det er Kat Von D's Contour Palette. Og så er der spørgsmål for Katrina. Nej. Hvad skal jeg på til gala? Okay, jeg skal faktisk have den her kjole på. Jeg sidder faktisk i den. Hvorfor? Den er ikke så gala-agtig, men det er også fordi, vi, sådan, vi kun første gear, så det betyder ikke særlig meget, du ved. Det er lidt tredje gear. Du skal bare være en kort kjole. Der er en, der spørger gode råd til folk, der starter på gym. Oh my god. Ja, jeg synes faktisk, at vi skal snakke om gym. Ja. Har I nogen gode råd? Nej. Altså, jeg føler bare, det er det samme, man altid hører. Ja, der var selv. Ja. Altså, jeg synes, det var så skræmmende. Men jeg synes... Jeg havde den mest kaotiske første dag, jeg gik på kære. Jeg synes, ej, du skal lige fortælle det. Jeg skal fortælle det. Fucking show. Det er så gældig, og det er bare typisk dig. Jeg gik ikke på endnu til at starte med, så jeg gik på markedsføring. Og jeg havde fået sådan en mail, fordi at markedsføring og JCP, det er lidt svært at finde ud af, når man ikke sådan kender gymnasiet. Ja. Men de var sådan slået sammen før sommerferien som et gymnasium. Ja, men så fordi der var så mange, der sådan søgte markedsføring og sådan noget, så tror jeg, at de lavede et gymnasie for det selv med den ene linje. Så det var første skoledag, jeg havde min rygsæk klar til første skoledag. Og så kommer jeg ind i klassen, og der var sådan der et navneskilt, og der var et navneskilt, der hedder Helena. Ja, hvor der stod Helena. Oh my god. Og så kommer der sådan en lærer ind, og så sætter jeg mig på den her plads, så kommer en pige sådan hen til mig. Undskyld, du har taget min plads. Så var han sådan, det kan ikke passe, vi har ikke to Helena i klassen. Og jeg tænkte bare, det er fucking typisk, at det er mig, der er gået forkert. Så var han sådan, jeg må se en mail og sådan noget. Og så viser jeg ham den der mail der, og så var han sådan, jamen du skal hen på ved Nørreport station. Og der er selvfølgelig to gymnasier på Nørreport station. Så går jeg ind til IBB, fordi jeg tænkte bare, det var det, der var tættest på. Og så går jeg ind og sådan, til min klasse, og de sidder alle sammen og snakker engelsk. Og jeg tænker, hvad er det, jeg har sagt? Ja, tak. Hej. Og jeg tænkte, nå, det var med i parken, og vi snakker ikke på så fint,
Og så var han sådan, hvad har du valgt som sådan linjespurgt lærer, og så siger jeg markedsføring. Men jeg vidste ikke lige, det var på engelsk, men det tog jeg bare med. Så sådan, så skal du ikke være her. Og så fulgte han mig så ind i den rigtige klasse. Hvad tid kom du til skole? Jeg tror en halvanden time til sen. Man skulle møde klokken 9, tror jeg. Ja. Yeah. Det var sygt på endnu første dag. Der var jo ikke nogen tog, der kørte, og alle gik bare galt. Gud, ja. Nå, først i jeres første dag. Ja, så vi måtte rigtig måtte. Vi ringede der til min far. Men der er en, der spørger, hvordan I vil beskrive hinandens stil. Bill, vi har meget samme stil, føler jeg, fordi jeg køber alle de samme ting. Og jeg føler slet ikke, I går i samme tøj. Jo, nogle gange. Nej, aldrig. Bukser, Gannitrøjen, jakke. Guldsmykker. Der er fucking meget. Synes du ikke, Trine? Altså, I har jo nogle af de samme ting, men I har slet ikke samme stil. Nej, jeg synes overhovedet ikke, det er samme smag. Du er mere street, og Helena er mere sådan... Femtid. Du er mere sådan casual, og altså sådan her, Bill, så er mere sådan der... Godt lige finde på at fyre et eller andet crazy op. Så kommer du et eller andet crazy tøj, eller det kunne jeg aldrig sådan... Nej, det er rigtigt. Lauras stil, den er sådan... Flower power. Det, for mig så lyder det sådan, at jeg ligner en ballon hver dag. Nej, overhovedet ikke, men du sådan... Du, hvad hedder det, du elsker farver. Yep. Så er en lyserød jakke. Du kan godt finde på sådan her alle farver på en gang. Det kunne du godt. Men jeg synes, du kan godt finde ud af sådan at style det, forstår du? I'm losing it. Så er der en, der spørger, om din veninder har kærester. Jeg har kærester på. Det har du da. Ja, mange. Nej, jeg har ikke nogen kæreste. Nej, det har jeg ikke. Og jeg er rigtig sød. Jeg er rigtig glad. It's not too. Folk, jeg har aldrig prøvet sådan noget vildt ønske før. Går du over det? Du har intet på mig. Det er bare det der, du har på til sådan en. Er du jomfru? Ej, stop nu med det der. Det er det eneste show, der er. Hvordan scorer du i byen, Helena? Hvordan scorer du i byen, Helena? Jeg synes, du scorer mig i byen. Synes du det? Gør det ikke, det ved jeg da ikke. Bill, hun kigger bare på dem. Bill, hun er en clubber. Ej, det er jeg ikke. Jeg synes faktisk, at I begge to er ret en clubber. Hvor ser jeg det her? Det kan jeg ikke. Men jeg går kun ud, når det er 16. Det kan du ikke lide, mor. Flere på billederne. Hvem er det, der stiller det der? Okay, hvad bruger I til jeres øjenbryn? Der bruger jeg sådan en fra Benefit. Så jeg føler sådan en spillettet i hver del. Jeg bruger den her fra mig fra... den her Brow Drama Transparent. Og kan gøre den på os. Okay, jeg har et fucking godt spørgsmål. Det skal være sjovt. Hvor køber du de fleste klæder henne? Ej, det er faktisk et godt spørgsmål. Yeah. Asos. Naked. Nej, vi skal være sådan der. Kan vi lige løbe en halv time i Sarah? Sarah? Nå, har jeg sagt Sarah? Ja, jeg kan også godt sige And Other Stories. Det kan jeg også. Jeg ser dig som sådan en weekday type. Weekday. Og... Weekday, de laver de bedste bukser. Ja. Dine sidder bare ikke så godt på mig. Nej, Helena, hun skulle lige prøve mine bukser, og de var fucking store. Altså, du lignede en hjemløs mand. Ja. Okay, næste spørgsmål. Hvad skal man gøre for at score en dreng i denne verden? Altså, hvad man skal gøre for at score en, eller hvad de skal gøre for at score også? Altså, hvad man skal gøre for at score en dreng? Ja. Gå hen og vise ham din tissekone. Det er lige det, du gør. Vi er super glade for... I er mega nuttet her, bro. Jeg synes ikke rigtig, jeg har haft jer med på min YouTube-kanal. Nej. Men min kanal er jo sådan en stor del af mit liv. Og nu er I blevet en del af mit liv. Yeah. I want to be your lady, baby. Okay, nu skal vi afslutte den, fordi det er fiber rød. Tak, fordi I så ved i vores kanal. Trine, du skal lige med hernede. Ja, jo. Vi skal ikke tage, at Trine, hun snakker sådan lidt. Hun er på tøjet. Hun snakker lidt. Hun er sådan, hun er på tøjet. Hun er også en på tøjet. Lige nu, kan man sige. Okay, men i hvert fald så tak, fordi I så med. Jeg håber, at I kunne lide videoen, og I synes, den var lidt grineren, at det var grineren, at jeg havde nogle flere med på kanalen. Jeg har været lidt lummelig efter, jeg ikke er venner med Silla Angel. Ja, det har jeg seriøst, du mener. Så ja, jeg håber selvfølgelig, at vi ses i alle mine nye fremtidsvideoer. Hej! Oh, jeg er stabbet.